Goddag, det er Sara, der snakker, og vi er i fysik på e-learning, og det er modul 3 med gasfysik og opdrift. I denne opgave skulle vi redegøre for idealgasligningen, hvor vi har, at tryk gange volumen er lig med stofmængde gange gaskonstanter og gange med temperaturen. Denne kan anvendes i forskellige sammenhænge, f.eks. ved Boyle-Morettes lov, som siger, at når stofmængden og temperaturen er fast, fås direkte af idealgasligningen, at tryk gange volumen er konstant til højre side. Vi har også Gay-Lussacks lov, som siger, at når volumen og stofmængden holdes fast, så viser en omskrivning af idealgasligningen, at trykket er proportionalt med temperaturen i Kelvin. Altså at tryk er lig med stofmængde gange gaskonstant over volumen, og dette er gange med temperaturen. Dette kan vi vise i vores program, hvor vi kan ændre på stofmængden, og vi kan ændre på temperaturen, og vi kan ændre på volumen. Og her der bruger vi vores termometer, som måler i Kelvin, og vores trykmåler, som måler i atmosfærisk tryk. Vi nulstiller og starter med at komme nogle partikler ind, nogle gaspartikler, og vi ser, at vi har en temperatur på 300 Kelvin, og vores tryk kommer op på 1 atmosfærisk tryk. Det vi gerne vil gøre nu, det er, at vi tilsætter noget varme, og vi får den op på 600 Kelvin, sådan cirka. Altså en fordobling af varmen, af temperaturen. Og her ser vi også en fordobling af trykket. Forklaringen bag dette skal vi finde ved Gay-Lussacks lov, som siger, at for en indespærret idealgas med konstant volumen, gælder det, at tryk og den absolutte temperatur er ligefrem proportional. Det vil sige, at hvis temperaturen stiger, stiger trykket, og fordobles temperaturen, fordobles trykket. Vi kan nulstille igen og sætte en ny portion ind. Og vi holder det hele som det er, bortset fra at vi ændrer nu på volumen. Og volumen er proportional med temperaturen og omvendt proportional med trykket. Det vil sige, at med mindre volumen støder partiklerne oftere sammen, og derved får vi et højere tryk. Altså har vi, at trykket stiger, jo flere partikler der er per volumen, og da temperaturen er omvendt proportional med volumen, stiger den også. Nu sætter vi en gang mere. Tager en ny portion ind. Og der holder vi volumen konstant, men vi tilsætter bare nogle flere partikler. Og her ser vi, at temperaturen ændres ikke, men det gør trykket. Og det har vi, fordi at stofmængden øges, og dermed kan vi konkludere, at trykket er proportionalt ved stofmængden ved konstant volumen og temperatur.